video, og i dag der skal vi skaffe nogle penge, fordi jeg har næsten kun 1 million, så jeg mangler nogen. Og vi sidder sammen med en, der hedder William. Ja, hvad så? Og hvad fanden er det der med i motorcycle? Hvad? Jeg inviterede ham, hva'? Okay. Det er nemt. Er han med? Skal han være med? Ja, det kan han godt. Okay. Så jeg laver masser af GTA, hvis I... Lad os sige... Ja, nu har jeg så ikke så mange subs, fordi at, jeg er næsten lige begyndt. Men lad os sige... just 2 likes. Virkelig lidt. Så kommer der en ny GTA-video. I hvert fald sammen med William. Ja. Det kan være, vi kan lave sådan nogle heist-episoder måske. Jamen. Lav hele heist. Lav alle heist-tingene. Ja, så laver vi en episode med det også. En episode med et heist, nummer 2 episode med Prison Breaker. Ja. Det kunne faktisk godt være at downloade en mod-menu, guys, bare så jeg kan lave en serie med det. Tjek biler ud, opgradere dem. Skal jeg starte noget? Ja, det godt. Altså hvis jeg kan. Er vi ikke enige om det supplies? Jo. William, vi kører også lige noget CS på lige om lidt. Nej, CS. Ikke CS. Det har jeg tror faktisk, jeg har lavet lidt af på min... vi kører også lidt CIO bagefter for mig. Jeg kommer lige om lidt. Ja. Jeg skal lige lære nogle ting. Så Er du tilbage? Ja. Jeg skal bare lige lukke min dør. Okay. Jeg kan lige invitere dig, så kan man lige se, hvor det er ud af henne. Jeg siger det bare, guys. Jeg er rimelig dårlig til at køre. Dårlig? Kom an på, hvad vi snakker om, så vi kan. Wait. Hvor er det? Jeg tror, jeg kommer til at join job. Hvad er det, gør? Godt. Og så kommer jeg igen. Har du noget, vi kan sælge også? Fordi så køber bare lige det her for mig, og så... Det, der har det, siger jo. Jamen, har du ikke også de der missioner, vi spillede i går? Jo. Lækker weed. Ja. Hey, William. Ja. William? Smoke weed every day. Jeg siger det bare. Se jer, I skal i hvert fald ikke gøre det. Sige, det er kun sådan noget cranberry. Hvad fanden er det nu, man gør? Nu skal vi huske, hvordan man gør det. Nej. Sorry guys, der var lige en eller anden, der skrev. Space. Og nu kan jeg lige give en rundtur. Det her, det er Svend. Og hvem er derovre? Er det Jake Paul? Ja, nej. Nej, det er kopien af Jake Paul, ja. Det er Mohammed. Og her der er Ali. Ja, det er Ali, og det er Abdi. Ja. Og heroppe, der står Musti. Abdi er Musti. Og hernede, der er... Der er Mona Lisa. Ja, og herover. Vent, lad mig lige se hende. Finde hende. Her, der er... her der er Shadamutka. Nej, det er Paul's fake kæreste. Og det her, det er... hvad hedder han nu? Han hedder Egon. Ja, det er Egon. Og ham her... Nej, altså... Ja, det er bare det. Ja, og
Og så har vi alt vores gode stof herovre. Jeg har også lidt over min motorcykel. Så. Let's go. Pas på min konto. Copyright. Ups, dups. Kommer. Så sjovt ud. Vi har dårlig parkering. Du har endelig fået dig et godt køretøj. Ja. Er det bedre end alt andet, du har haft? Jeg har også en bil. Er I klar? Venlig, er det ikke sådan her? Hvordan var det nu? Var det sådan her? Nå nej, det er rigtigt, det er X og så. Ja. Først, løber. Vi løber. Nej, du skal ikke. Først rigtigt. Nej. Nej, nej. Ejur. Han har en oppressor, ham der ligesom der. Ejur. Han er i hvert fald ikke god til at flyve den, kan jeg se. Kører lige op. Cash, body næsten. Space. I det net. Åh! Ja. Åh, shit. Er du klar? What up? Nej! Fuck der! Kom der! Og forresten, jeg bander rigtig meget. Lad os lige prøve at ramme nu. Lad være med at... Er du klar? Der er en her. Wax. Man kan også gøre sådan her. Ej, det er bunden. Okay, jeg holder den klar. Okay, den her. Er du klar? Kør til siden, kør på siden af den. Der er 3, 2, 1 og spark! Jeg ramte den. Det gør jeg også. Space. Den er sur nu. Nej, er den? Ja, er du klar? Nej, kør. Kom, vi tager med politistaven. Nej, okay, politistaven. Lad mig lige se. Ja, jeg har den. Okay, Jeg kom til at trykke R. Okay, er vi klar? Fuck. Hvad sker der? Okay, jeg hvert fald ikke holde den anden, så begynder det at sige. Det begynder at lagge på mig. Og så... Du er anholdt! Okay. Nemt. Ej, vi ramte. Elle for at køre. Nej. Jo. Jamen, du kan godt køre, så spawner han der igen. Nej, jeg vil ikke køre, mand. Jeg vil ikke køre, for helvede. Jeg vil tage den her. Fuck dig. Hallo. Fuck, det lækker. What the fuck? For mig kørte hun stadigvæk. Hun kører stadigvæk, og jeg sad endda inde i den. For mig, der sad du inde i den, og så kørte hun sådan lige lidt. Ja, og jeg sad inde i hende. Hos mig sad jeg inde i hende. Hvis vi rammer 10 likes på den her video, så starter jeg også på YouTube. Ja. Så når jeg først har 10k, så bliver det sådan, hvis vi får 15.000 likes, så starter han. Hvis vi bare lige får 10k, altså. Hvis vi lige får 100 millioner likes, så starter jeg. Jeg synes, du er lidt langsomt. Ham der er sindssyg. Eller det er faktisk... Det er en dame, der rækker fuck til mig, mand. Og jeg er en dag i en Audi, slap lige af. Jeg er en dag i en af de nye biler. Jeg ramte en mand. Ja, det var også godt for dig. Eller for ham. Fuck lige af. Nej, det er herovre. Nej. Så må man lige spille Gonzales. Jeg er ikke så meget. Nej, er det ikke et eller andet med, at vi ikke må bruge våben? Jo, så skal vi ind og smadre dem. Base på min. Vi
må kun bruge melee-våben. Det er fucking irriterende. Nej, vi må overhovedet ikke bruge noget. Det er rigtigt. Det er irriterende. Jeg skal snuppe den der oppressor bagefter, man. Jeg tager lortet fra ham. Ja, jeg tager også lortet. Men vi skal bare holde sammen. Tag min hatchet. Fuck. Ja, nice, vi har allerede et supply. Ham der, fuck dig. Fuck dig. Vi skal lige... hjælp! Fuck dig. Jeg bliver slået. Bagfra. Ja, bagfra. Han har et eller andet fucking sygt ting. Hvor er suppliesen? Der, supplies. Du har allerede på dig. Vi har altså. Løb. Nej, det er oppe i trappen. Det er oppe i trappen. Jeg vil have en suppressor. Hvor er en suppressor? Jeg tror ikke, man kan køre på den. Jeg tror, han gør, som man ikke kan. LOL, hans suppressor er væk! Vi har dårlig parkering. Ej, jeg gider ikke sætte musik på Spotify. Top 10 på Spotify. Nej, sluk det her. Der, stop. Jeg vil have motorcyklen. Nej! Vent lige på mig. Jo. What? Skynd dig. Nej, hvad? Han sidder stadig på den. What the fuck? Hos mig hopper han af. Ham der er død nu. Kom nu lidt. Cash på det næste. Så er den hjemme. Kom nu. Jeg har lige skudt ind af en butik. Nu tager jeg altså... Hvad laver du, mand? Shotgun. Sister. I'm criminal suppression. Jeg tager herud. Det gør jeg også. Hvor sygt. Kom ind hjem. Jeg tager den over. Vi ses. Ja, det gør jeg også. Så. Nå, er det sådan en lille konkurrence, eller hvad? Nej, Nago! Hvad så? Nej. Vi ses. Ja. Jeg tror fandme, han røg. Kører han stadig i bil? Nej, han snupper den lige, tror jeg. Ja, han ringede efter sin oppressor. Han vinder den her. Orange, hvis vi laver en konkurrence mod ham også. Jeg ser også den, der kommer sidst. Ikke et skid der, mand. Den, der kommer først, er også to. Nej. Frem og dig. Jeg er lidt ligesom ude nu. Ja, det er du. Jeg brugte doping. Space på min konto. Jeg er dårlig bekendt. Skal vi så sælge for dig bagefter, eller hvad? Sælge nogle af de der biler, eller hvad? Ja. Kan vi godt. Tjener jeg lidt på. Jeg skal Hvor alligevel mange har også købe en ny bil. Jeg har næsten et kode. Nej, hvor mange biler har du? Jeg har ikke særlig mange. Når biler I siger J? Ja. Jeg har 2. Den ene er top, den anden er standard. Men jeg tror bare, så henter vi lige en. Håber bare, den ikke bliver mæt. Så håber vi på, at den ikke bliver mæt. Fordi så skal vi til at tage en ny igen. Og den må heller ikke være collection. Vi kan også bare køre dit fuldt, hvis man kan det. Kør hvad? Kør dit hus fuldt. Det kan man godt. Det tager bare lige 40 biler. Og hvad har vi? Vi har 2 top. Vi har 3 biler. Så hvad skal vi? Vi skal skaffe 37 biler. Ja, okay. Nej tak. Nej, det siger jeg også. 5 biler max. Og så overgår ikke mere. Men jo mere vi stjæler biler og sådan noget, ikke også? Jo flere missioner får vi ud af de der specielle. Den Kør de direkte ind. I er fucking dumme, I kører direkte ind. Den sidste jeg havde, ikke også? Det var, hvad hedder det? Den sidste jeg brugte. Det var den vi lavede. Den næste jeg får unlocket, ikke også? Det er Rocket Baltic. Nice. Så vi skal bare lige stjæle nogle biler, ja. Nå, det, så skal vi ud. Ja. Nu rører du bare ud. Ja, jeg snupper bare min egen motorcykel.
Eller hvad det? Ved du hvad, det gider jeg ikke engang. Vent lige, jeg skal lige flække ham der. What? Han har en fed bil. Ah. Er det en Det X80? er hallo, det er min gamle bil. Hvad er der galt med ham? Hvad for en? Jeg ringer til den der lige til bagved dig. Det er min gamle bil. Jeg solgte den. Jeg gad ikke have den mere. Nå. Gå ind i hans bil, hvis du vil. Jeg tager min luksushelikopter. Jeg skal med. Du må ikke dræbe personen, der flyver. Ej, men... Det går faktisk hurtigere, hvis du ikke gør det. Sig det bare. Jeg kan trykke på en knap, ikke også, så er vi derovre med det samme. Hvor er hun? Lige der. Ham der, han må ikke komme med. Jeg er ligeglad. Stop. Drop det, mand. Smut med dig, din lille smule. Nej, hallo, nu flyver hun jo væk. Nej, hun gør. Jeg bare slap af. Det er bare fordi, vi står der. Smut med dig. Fuck off, ham der. Det var 5.000 kroner. Han dræbte også mig. Hvor er? Nå. Hvor er den lille nar, han skal dø nu? Jeg har set, hvor den kommer der. Ah no, pussy no presser. Fuck, væk. Du skal ringe efter den igen. Jeg ved ikke engang, den var kendt. Jeg tror nemlig, der er cooldown på. Den er lige her. Kom, kan vi ikke... Ja, der er ikke cooldown på. Nej, hvorfor ringer jeg efter den? Har den ikke missiles? Jo, det har han. Han kommer. I know. Fuck, han er dum. Flår han ikke ind i noget? Okay. Move Kom. out. Lad være med at være der. Gå. Ja, så er det bare at tage den. Nej, han springer nu. Jeg mener seriøst, jeg er ligeglad. Jeg ham der kan jeg ikke lide. Jeg overvejer lidt bare at ringe til en taxa. Ja, jeg tænker lige at ringe til en taxa, så kan I to få lov til at slås i fred. Jeg er i gang med at ringe til en taxa. Jeg kan ikke ringe til en taxa. What, han springer på politiet. Jeg kan heller ikke ringe til en taxa. Jeg tager bare min motorcykel og sådan noget. Det er også. Måske burde vi lige... Nå, jeg flyver ned. Ja, han skyder dig. Fuck off! Jeg kan ikke lide ham der. Kan vi ikke komme ind på en ny session? Min taxa. Jeg går ind på en ny session nu. Min taxa. Er den der? Ja. Vent lige på mig så. Kom. Han kommer der. Han viser mig. Du er livet. Hvad? Du er livet. Where to, friend? Okay, let's go. Sure thing. I'll get you there in double time. Hvor er det, han er født? Nu er jeg dejlig før. You ass! Jeg ved, om man kan få en taxi ind i den der. Okay, jeg mener seriøst. Er du inde på en ny session lige nu? Ja, jeg er inde på noget. Hvor mange er der så inde? 0. Er du inde på en invite only? Ja. Inde i invite only kan vi ikke spille. Nej, jeg røg ud, som min internet det gik, så alle røg ud. Nå. Så det er en public, eller hvad? Ja, det er public. Mens jeg joiner der, tisser jeg. Så kan jeg underholde din YouTube-kanal. Mhm. Og så kan jeg sige, at jeg er der. Vi ejer ham egentlig. Ja. Nå, hvordan har I så haft det i dag, folkens? Jeg var hjemme hos en af mine venner, så... Ja. Space på din hjemkontor.
Nu tænker jeg lige, at vi tager et busser, eller så tager vi en flyvemaskine. Ej, jeg tænker, at vi tager en flyvemaskine. Men politiet der har så det er lidt svært at tage min flyvemaskine. Nå, politiet der har Amen. Ja, nice. Jeg skød politiet. Idiot. Nå, nu skal jeg hele vejen over til mit office, men det er rimelig tæt på. Jamen, jeg tager hele vejen. Jeg tager Altså, lige du ved godt, du kan se, hvor mit office er henne, ikke også? Ja. Der er The Friends Office. Nede på mappet. Og så er den blå. Jamen, jeg letter bare med min lille flyvemaskine her. Vi har dårlig blik. Nå, ej, skal vi tage den der, eller den der? Jeg tror, vi Eller tager har du set den der, så der kommer sådan en mega OP fly ud, eller en helikopter i dag ud? Jamen, der er også kommet en bil ud. Er der? Ja da. En på Super? Ja, Legendary Motorsport. Det er super fint. Legendary Ja, den hedder den der Cold Cyclone. Ja, den er mega OP, den der helikopter. Er den en, jeg må gætte Warstock? Ja, jeg føler nu. Er det den der Hunter? Den kan fandme også styre. Hvorfor døde du? Hvordan kan du dø i en... Fordi jeg kom til at trykke 7 home på min numpad, og så døde jeg. Guys, jeg er syg til at køre BMX. Det stejler det hele. What? Koster den 1000 kun? Ja, Cyclone eller hvad? Hvad mener du? Hvilken koster jo kun? Kom så. Kom så. Den koster altså rimelig meget. Ja. Der skulle da ikke komme nogen ind på Legendary Supersport. Jo, den der Cyclone, den er ny. Ja, den har været der i en lille smule tid nu. Ja, hvad er det, en uge eller noget andet? Den er ikke særlig ny. Ja, den er gammel. Den er så okay ny. Space på min konto. Skriv i kommentaren, hvis I bor i Køge. Skriv i kommentaren, hvis I bor på Sjælland, altså. Hashtag. Men jeg forstår godt, at dem over i Jylland, de ser ikke med, fordi de kan ikke forstå sproget. Ej, sig stille. Hvad? Det er bare lige min højretaler. Han skulle lige til at sige... Hvordan kan din højtaler sige det? Er det fordi det er en person, eller hvad? Ja. Slap af, hvor meget giver 100 kroner per måned? Ej, 0. Okay. Hvor meget købte du den for? 0. 0? Ja. Har du fået den? Har du fået ham? Ja, jeg har fået ham. Fuck, hvor heldigt. Nej, min BMX! Jeg fik ham til sidste jul. Fik du ham sidste jul? Sygt. Så han er ikke så gammel igen. Han er et år gammel snart. Nej. Ah, fuck min BMX. Ja, han har også en bror. Det er 2 drenge. Nice. Den ene står på min bord, og den anden den står på min reol også. Kæft, det må være nogle små personer. Ja, ikke andet end 5 centimeter. Ej. Kæft, de små. Verdens mindste mand og bror. Verdens mindste brødre. Og de er begge to sådan metal og hvide. Og de begge to er idiotsikrede, eller hvad? Ja. Det vil sige, at de godt kan tåle vand. Nej. Så er de i hvert fald ikke idiotsikrede. Den største idiot vil proppe vand på. Nej, jeg har ikke prøvet endnu, men jeg gider heller ikke prøve. Jeg kan godt forstå, fordi det Og jeg burde har stå. købt, og drengene, dem fandt jeg i Sonas. Og man kan skrue, man kan slå dem, man kan tænde musik fra dem. Og så kan man skrue op for dem og skrue ned for dem. Og så kan man også bare slukke dem, så de ikke kan sige noget. Men nogle gange så bliver de... Synes de, der er lidt for stille, og så siger de... Good to see you, boss. Ja, så begynder de at gøre sådan her. Så begynder de at synge. Det kan de godt lide i hvert fald. Det er deres motto. De synger. Hashtag synge for du ind. Er det på med fantom? For helvede, det er copyright.
Ja. Nej, sluk det. Sluk for helvede. Tak. Nej, dude. What? Den bil, jeg henter, ikke også? Mm. Det er sådan en tårnovn. Den er midt. Hvorfor fuck har du ikke taget meget med din konto? Hvor det? Jeg overgået ikke lige. Jeg havde helt glemt det faktisk. Jamen, må du Nå, men jeg kan i hvert fald ikke invite dig, mens jeg er i gang. Men skriv altså, i kommentaren, hvis I har en Dragon Lore. så vil jeg i hvert fald gerne have den. Det vil jeg også. Skriv, hvis I har 2. Fordi så kan vi lave en giveaway. 10 likes. 10 likes, så laver jeg giveaway. Med en Dragon Lore. Ah, Åh, 10 likes, så laver jeg giveaway på min Echo. er det for en Medusa? Nej, den er 10 gange bedre, mand. Det er en Vulcan Stat Track Factory nu. Jeg har en Elite Bull Star Trek. Jeg ved, men det er bare... jeg har den først sådan cirka om et par dage, men jeg har den lige om lidt. Så 10 likes for... Skriv i kommentaren, hvem I skal holde jul med, og hvor I skal holde jul med. Fordi så kommer jeg og siger dags. Og det skal jeg nok også gøre. Ja, vi kommer sammen. Jo. Hvem skal du holde jul med? Nej, jeg skal holde jul både med min mor og min far. Hvad skal du så holde? Altså, vi plejer sådan at holde jul den 24. Sådan med dem, som vi kender i Køge, og så den 25. holder vi jul med dem, som... Altså på den 25. jul. Altså jul. Ja. Når det er den 24. så holder vi jo rigtig jul. Og så når det er den 25. så holder vi jul med nogen, vi kender nede i Rødvig. Så. Og så får jeg masser af gaver. Jeg ønsker mig masser af lort. Jeg bare ønsker mig penge og Steam-kart og sådan noget. Ja, det kan egentlig godt være. Jeg ønsker mig et Steam-kart måske. Eller et chat-kart. Jamen det er derfor, jeg ønsker mig Steam-kart, så jeg kan købe et chat-kart. Jeg ønsker mig en drone. Og så ønsker jeg mig futte. Futte? Ja, jeg ønsker mig futte. Fed. Så skal han lære mig at sige fss. Jeg ønsker mig futte hans. Jamen det er futhand, sin lille futhand. Jeg ønsker mig Jackson på. Jeg ønsker mig Jack Paul. Nej, du ønsker dig Apollo, og så ønsker jeg mig Jack Paul. Fordi det er sådan, det er. Det ved du også godt. Du får ikke en godbid. Det er fordi, at på Skype, der hedder jeg Jack Paul, og på hans Skype hedder han Apollo. Nej, han hedder Du skal ikke sige det. han hedder noget andet, og jeg hedder også noget andet, men jeg har Apollo billede, og han har Jack Paul billede. Ja, så jeg ejer ham. Jeg siger det bare, jeg er ikke sådan, jeg har soppet, men jeg er ikke sådan fan. Jeg har også soppet, og jeg ser nogle af hans videoer. Altså, jeg siger kun nogen. Kun dem, der er tiltræk. Jeg så en med Logan Paul, hvor der var en eller anden fremmed mand, der sad og tog stoffer inde i hans bus. Okay, that's Base, bare lige hjem. Så. Jeg har dårligt parkeret. Skal vi lige Der tage er dårlig parkering. Jeg måske burde jeg lige have der, men vi skal lige hente en ny bil. Vi skal hente, vi skal hente 3 biler mere. Ja, men så skal jeg være med. Ja, men jeg skal tage dig. Hej, friends. Og I kan bare tilføje os på GTA. Det kan I da godt. Jeg overvejer lidt, hvis den rammer 3 likes, så laver jeg en collab med en af jer. Og William. Ja, vi har lavet en aftale med, at jeg er med i stort set alle hans GTA-videoer. Ja. Hvor skal vi hen? Op til mit office for helvede. Au. Starter du dem i officet? Jamen starter dem i officet. Det der med, man henter biler. Vehicle warehouse er der, hvor du skal sælge dem. Der er politik, det ved jeg ikke. Skudda. Single skudda. Og ikke Gucci Gang. Gucci gang. Spend it all on cocaine. Spend it all to cocaine hedder det. Nå, det er bare cocaine. Hvad er du på? Jeg er på stoffer. Med Christoffer. Hey, der kom en dværg ind
på en bar. Mm. Så sagde bartenderen, vil du spille kort? Så sagde han, nej, det er bare sådan, jeg... Spiller du kort? Så sagde han, nej, det er bare sådan, jeg er født. What the fuck? Jeg forstod det nu. Fordi han er dværg jo. Nå, jeg skulle da. Jeg Kæft, lyttede du. ikke rigtigt. Jeg hørte kun, du sagde, at han spillede kort. Åh! Mm. Glitch dog. Glitch du. Ej, vent på mig. Jeg orker ikke løbe så langt. Ej, jeg var næsten i bilen. Kom nu, kør. Ja, hvad fanden, mand? Hvem sagde det? Var det dig derovre, mand? Jeg tænkte mig. Ej, jeg orker ikke politiet efter mig. Du var starter. Ja, se nu. Nu kan vi Det ikke var ikke starte. mig. Nu kan vi ikke starte den. Det var ikke mig. Jo. Hello. Nå, jeg tænker, vi What får can I hende. do for you? Hvad laver du? Okay, so you're Ja, in jeg serious kører, mand. trouble, and you Gå need væk. my help. Okay. Stop, stop! Jeg sidder og rækker fuck til mig. Jeg tror, ham skulle da bare. Så må du række fuck igen. Altså, lad være med at skyde. Eller tro med en pistol, fordi så ringer han efter politiet. At der. Hello. Fuck dig. Slow down, du kører virkelig stille og roligt. Så. Der ligger. Cash, Der er cash, nogen, der vil cash. fight. Vi har dårlig parkering. Cash, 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 buddy. Cash, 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 buddy. Let's go. Jeg skal komme sokker. Kæft, det. Jeg stak ham lige med en kniv. Jeg flare-gunner ham. Ja, ikke se de proto. Luksus. Har du ikke allerede sådan en? Nej. Nå. Jeg solgte den. Nej, men havde du ikke sådan en i dit warehouse? Nej. Det har jeg aldrig haft. Så er den nok resten. Nej, der er noget. Kan du ikke lige tage mig med? Hvorhen? Derhen, hvor vi skal. Jeg har ikke nogen bil længere. Wow, det er jeg da heller ikke. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg ringede efter, men jeg ringede bagefter. Okay. Jeg kører. Kører. Nå. Fuck, den er grim. Den er egentlig fed nok. Der er en easy måde at skaffe sådan en her bil gratis. Ved du godt det? Siger jeg Nej. jo. Ja. Nej, skal vi ikke lige... Vent lige. Skal vi ikke lige se, om man kan sidde om bagved? Okay, kom. Hallo. Nej, kom nu ind. Jeg kører uden dig. Nej, kommer nu. Det går jeg at spille noget Pokémon Go. Wow. Ej, jeg spiller sgu ikke Pokémon Go. For mig der fløj vi lige. Flyhacker. Ewa. Jeg har det, mand. Ej. Er I klar? Nu flyver vi. Woohoo. Nu går jeg i seng. Woo. Woo. Nu går jeg i seng. Okay. Godnat. Helle for at køre ikke til Proto. Næh. Jo. Du har lige kørt den her, så må jeg køre X80. Nope. Narko. Vi skal Så skyde dem. Vi skal skyde dem uden at ramme bilen. Jeg kører, jeg er ligeglad. Nej. Jeg breaker den. Jeg mener det. Stop. Nej, eller du kørte den der bil. Stop. Hallo Narko, du kørte den der bil. Så må du køre den næste. Ja, det var flot. Ja, det var flot, Narko.
mm.